Nej, så. Så snakker vi lige fanden, det går. Ja. Alt andet end synkron, det der. Så siger vi nej tak til det. Ja, så siger vi nej tak. Så en grim og en der. Ja, for det var en drog. Ja, for fanden. Nej. Satan. Det var den klammer en. Ja, for fanden. Kom frem. Der. Ja. Det var godt, vi fik den spottet og fik den fjernet, så den ikke smitter de andre ting. Og den seneste krattemut der, og snige sig ind der, hvor den kunne være. Ja, det er godt det der. Jeg tænker, at det skal sådan, når man kommer ind, ikke? Og så skal man blive mødt af en væg. Ja. Hvor der er alle de ulovlige ting på. Og så omkring den væg, der kan man lige gå rundt om væggen. Og så er du om i spawn. Okay. Er det sjovt med det? Det er du sagde på den måde der. Spawn. Om i spawn er du jo. Det er faktisk sjovt. Ja, uha. Fuck, det er bare kunst det her, mand. Det er bare kunst. Ja. Yeah. Kan du mærke det? Nej. Nå. Hvad så? Jeg forstår det, jeg ikke har nogen penge. Hvad foregår der? Hvad satan der er heller ikke? Hvad saver han da? Hvad saver han da? Give money. Kan man ikke det? Give money. Jeg tror det er bal set. Og så er det sådan, og så set. Give. Eller bal. Bal help. Hvad fuck, hvordan gør man det her? Jeg ved det ikke. Jeg spørger om sådan noget. Hvor er midten af det lort der? Pay. Jeg bruger for en midte. Der er meget nemmere måde. Det er midten det der, midten. Det er perfekt. Ja. Det er det midten. Sådan der, ja, det er midten. Jeg skal lige finde ud af, hvor det så passer. Hvis vi så sætter en væg right there, så passer det. Passer. Perfekt, Tas. Fjern dit lort. Nå. Sådan der. Laver en midte herovre, ikke også? Det bliver så smukt. Åh, oh, ja, fuck, nu skal jeg lige huske på. Den er der, ikke også? Så siger vi bare 1, altså 2, så 3, så 4, og så fuck. 5. Sådan der. Ja, for helvede. Det skal være større, ikke også? Det skal være sådan, man skal gå rundt om. Ja. Altså, alle de ulovlige ting, de er på væggen her. Sådan et billede. Ja. Det er kraftigt smart. Så er der bare hovedet der her, med gitter for. Ja, for fanden. Ja. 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 Det er lige præcis for det. Helvede. Ja, for helvede. Men der er ikke også. Der skal du lige lave den her klassiske her, ikke også. Så tager vi sådan en her, ikke også. Så gør vi sådan her, ikke også. Og så gør vi lige sådan her, ikke også. Og så er det som om, at det er de der trammer, der bliver har hugget ned, når det lortet det skal lukkes, ikke også. Så ligesom en slask. Ikke også. Så bliver sådan en gitter, ikke også, her ned foran, ikke også. Det er bare smart, ikke også. Det er smart. Ja, tak. Det er smart, ja. Nå, jeg laver lige væggen. Så. Jeg skal have sådan en pinde der, og ja, det er godt, det der fences der. Det var en god idé, jeg lige fik der, hva? Ja, det var det, hold op, det var en god idé. Det var det. Fuck. Hvad sagde den, det var midten? Hvad sagde den, hvad skal det så? Var det midten? Ja. Var sådan fuldstændig midten? Er du sikker? Nej. Er det ikke det? Ja, det er sgu da. Det er det. Ja, fordi pindene, du kan se pindene der. Jeg lever, ja, det ved jeg godt da. Det er det, jeg godt ved, ja. Det er det, ja. Det er godt med dig, kammerat. Det er nemlig præcis, ja. Det er skide godt. Skal du godt efter her, ikke? Nej. Ja, nu gør jeg nemlig rigtig voldsomt. Ej, for saveren da. Det gør du da vel ikke? Ja, det gør jeg. Ej, det var også træls. Sikkert det var ting. Ja. Ja. Nu gør det altså. Nå, for helvede. Ja. Men det skal du også godt. Laaaah. Det ved jeg ikke helt. Ja, nu gør det. Nu gør det fandme. Det er farlige sager der, det kan jeg godt sige dig. Ja, det er der. Det er pisse farlige sager.
Ja, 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 det er også lige det, jo. Ja, ja, det er det også. Det er lige det, du skal tænke på. Ja, det er jo. Ja. Ja, ja. Det er godt. Ja, tror jeg nok lige. Ja, for fanden. Ja. Ej, ja. Jo. Åh, oh. Ah. Kan du se det for dig? Du. Det kan jeg nemlig ikke. Ja, for helvede, så godt du. Se pisse godt du. Jeg hader, når det sker. Hvad fanden er det her? Nu rører han. Ligner sådan en slags, du ved, ude i skoven eller sådan noget. Der er der sådan nogle hytter, som man kan ligge og sove i om aftenen. Det er sådan en sjælser. Ja, det ligner det. Var den meget stor en? Ja! Kommer lige ind i sporen, så er der bare sådan en kæmpe sjælter. Fuck, genialt, mand. Sådan skal det være. Yes. For nok, ja, det skal det nok lige være. Tænker jeg. Ja, det skal det. Tænker jeg nok lige, det skal jeg. Ja, det tænker jeg også. Ej, det er jo sgu da grimt, det her. Hvad fanden foregår der? Hva? Ja, det er ikke til... Nej, for helvede. Nu smed jeg jo mit haj ind. Ej, jeg hader, når det sker. Smadret dit haj ind? Nej, jeg smed mit haj ind. Nej, du sagde, jeg smadret mit haj ind! God mok, man. Det er galt. Det er også træls. Ja. Godt. Hvad er det for noget, vi hører? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Det er det skal jeg give, altså. Det er brugt til at vide. Jamen, det er fordi, at jeg havde en lille ting, jeg kan lige spille for dig. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Nå. Det skal du ikke spørge mig om. Det ved jeg ikke. Okay. Nej. Kan man hurtigt se, hvad fuck det er herude fra? Nej. Kan man faktisk ikke. Nej, det skal du ikke tænke på. Nej, jamen ikke. Det skal du ikke tænke på. Det er det, man ikke kan. Jamen, det skal du ikke tænke på. Det skal du ikke tænke på. For ej, det er jo faktisk lidt upraktisk, det her, kan man så sige. Hvorfor noget? Hvad fanden er det? Nu ligner jeg altså mig endnu mere en shelter, det gør. Der skal stå shelter foran her, når folk de spawner. Skal der. Shelter! Ja! Yeah. Dårlige genstande. Åh, der skal ikke der. Fuck. Ej, det er ikke godt nok noget dårlig musik, der er. Ja, det tænker jeg. Ja, men det er fordi, at jeg sidder kortet lige nu. Så det er lige det. Der er copyright sounds, når man ikke må få. Så jeg er nødt til at høre på det lort her. Ja, sådan er det bare. Det er også træls, det er det der. Man kan tillade sig at dekorere med fakler. Åh, nu når vi kører det der tema. Ja, godt. Tænker jeg nok lige, man kan. Ja. Eller hvad tænker du? Jeg spiller. Det gør du bare. Det skal du sgu ikke sige, for så gør jeg det jo bare. Ja, så gør det dog. Fuck, laver du, mand? Gør et eller andet. Bare lav et eller andet. Fucking lav et eller andet, mand. Du fuldstændig mok, mand. Ja! Fucking ja. Okay, her om jeg også, der laver vi så i Japan. Der. Og så herude. Jeg tænkte, jeg tænkte på, at det skulle være i kælderen, der skulle være shop. Hvad snakker du nu om? Det er stive ansigt der. Ja, jeg tænkte på, at der skal være lys ned under jorden, og så laver vi sådan en slags lys som det her, bare hvor det går indad. Altså, ja. JOL! Okay, men det er godt. Skal der fandme smage i mine store æde med? Min store kødpølse? Ja. Ah.
Det er helt lovligt. Der er fuldstændig oklemmet. Så her. Åh, det er luksus. Åh, det er luksus det her. Kan du mærke det? Nej. Hey, fly up my goal. Åh, hold da kæft, Kelly. Kan du ikke sige, at jeg sidder og laver noget, eller hvad? Kan du ikke sige, at jeg sidder og hygger mig? Hvad for helvede? Fuck af med dig, hva'? Skø! Bumme, lumme, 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 lumme. Jeg tænkte på, at det var bare masser af træ. Masser af træ. Masser af træ, fordi så ved man, så er det sikkert, at det bare kan brændes. Så er det nemlig brændsikkert, det her fængsel er. Det kan man se på den måde, det er brændsikkert. Ej, nu kæft, man. Det kan skidt her. Vi skal ikke efter. Det er godt. Hvad fanden ser det ud her nu? Nå, jeg har glemt noget. Jeg synes lige, vi skal blive imponeret over mine kreative idéer. Det. Ja, det er fem, du er fandme kreativ, må jeg sige. Hvad laver du nu? Mig? Er det for noget fjolleri, du har gang i? Jeg er ikke gang med noget som helst. Hvad snakker du om? Hvad snakker du om? Jeg ved det ikke. Nå. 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 Hvad er du gang i? Jeg ved det ikke. Ved du det ikke? Nej, jeg bygger bare. Okay. Det sagde du jo gerne mod, kan man sige. Ja. Gør du bare. Skal du aldrig nogensinde sige til mig igen det der? I så får vi det hele op, og det ved du også godt. Ja, ja. Det går sgu nok. Hvad er det for noget? Det var bare sang. Lige fra hjertet, kan man sige. Ja, det lød perfekt, siger jeg til dig. Ja. Pissegodt. Lød pissegodt. Det var ikke nu. Jeg hader, når det sker. Hvad for noget? Når man synger noget, så er det ikke nu, det kommer i sangen. Det lyder godt, må man sige. Nå, kæft. Det gjorde det. Helt seriøst, det gjorde det. Hvad fanden laver den lortespider herinde? Nej, du er ikke velkommen, det kan jeg godt fortælle, unge mand. Du er ikke velkommen her. Nej, det er du nemlig ikke. Hvad satan har du bygget det til, de dumme svin? Jeg sagde, du skulle fucking spørge. Jeg byggede. Jamen, det er jo. Ja. Det går du. Det skal du... Oh. Lad være! Hvad nu? Du skal ikke bare sige sådan noget. Jamen, jeg har bare ikke set det. Kan du lige tage dig ned og komme der og sidde på bænken? Jeg er kraftigt med ulækker. Hvorfor når jeg kom? Bare med fluesmængeren lige der. Slam! Åh, oh, sådan der, mand. Okay, jeg havde skadet det på HB, bare så ved det. Nå, okay. Det var ikke fordi, du var god, det var mig. Nå. Jeg slog den altså bare en gang. Can I be your superhero? Yeah! Over. Jeg tror faktisk... Jeg ved ikke om det er nok ting, som er... Det er meget flot. Det er desværre alle de ulovlige ting, kan man sige. Ha. Godt, man starter vel altid med våben og arme og sådan noget. Kender du ikke en god skildpaddeskjoldshat? Skildpaddeskjoldshat? Ja! Det ved jeg ikke. Okay.
Det var sgu da latterligt det der. Hvad var det? Jeg tror faktisk ikke, der er nok plads på det her lorteskilt der. Der er ikke mulighed for at få guld nogen steder. Man kan godt lave sten, så man kan godt lave et jernsvær. Der er ikke mulighed for at få diamanter nogen steder, sådan det er slut. Okay. For altså skal jeg lave alt for meget lort på det her. Lædergear er ikke ulovligt. Jerngear er. Og sådan det. Hvad var der mere? Det der kan man ikke lave. Vil det være, kan jeg? Brønje. Hold dog kæft. Det kan man ikke lave. Lædergear må man gerne have. Vi bygger hele ud af spawn, men hvad fanden er gang i? En bue kan man ikke lave. Har vi lige bestemt os for. I fællesskab. Ja. Jeg er sgu lige glad. En træfork. En totem af udødelighed. Hvad for er det for noget pis? Skjold. Kan man lave det? Det kan man vel egentlig godt. Et skjold. Nej, ja, ja. Og så skal vi lige have en på. Weed. Nå, det der, nå, hvad fanden er det, hedder? Hvad fanden? Hvad foregår der? Når jeg har det på dansk, det er hø. Fuck, hvor tamt, mand. Ja, fuck, hvor tamt, mand. Frø. Fuck, jeg skulle være næsten. Jamen, ikke. Når det hedder ved, det er det rigtige ord. Ej, jeg skal simpelthen sætte ind på det lort herovre til. Ja, jeg synes så altså, det er ved. Jeg vidste godt, jeg gad bare ikke sige det. De dumme svin! Ja, ikke? Ja! Ja, ja. Ja, ja, ja. Wow, aggressivt. Han plukker mig. Skal lige se, nu bygger han rigtig flot noget. Hvor kæft, det var god, den er. What the fuck? Så du bare sådan, sidder bare og råber og laver små lyde. Det er fandme komisk, det er. Hvor fuck blev mit ved nu af? Ej, men det tripper mig det her. Åh, helvede. Stop! Jeg er drill. Ja. Spasser, man. Fuck ved du mig, man. Jeg bliver sur nu, man. Jeg bliver sur. Det her, det forvirrer mig. Jeg ved ikke, hvad... Der var alt for mange pladser til, at jeg kan lave ulovlige ting. Hvad gør vi? Hvad der forvirrer dig? Forklar, hvad... Dette! Hvor er du henne? Jeg er helt herovre. Er det her? Hvad er det? Bare skal mob kill, og så all. Så fjerner den. Det var smart. Ja, det var smart, var. Den er faktisk ikke i midten, at du ved det. Hvad for en? Den her box. Hvad fanden er den der heller ikke? Det er også træls, det er det. Så rykker vi den bare, Eller lave noget andet. Nej. Okay. Men der er for mange hvad fanden foregår der nu? What the fuck? Hvad så? Jeg ved det ikke. Hvad fanden for gik der lige der? Skal jeg fandme vise noget af dem lidt, jeg skal? Ja! Yeah. Er du trådt? Nej, sgu da. Overhovedet ikke? Jo. Lidt. Det er det kommer til at se godt ud. Det skal jo aldrig nogensinde sige igen, det der. Er det forstået? Jeg forstår, det tror jeg bare ikke. Jeg er bange. Sjæt. Folk de kommer og slår mig, og... Jeg er nødt til at sige fra.
Er det et problem at sige fra? Nej. Fuck, snakker om. Det er, når de... En læ? Jeg ved det ikke. Hvorfor kommer der ikke det frem, jeg skal bruge? Kung fu? Hvad for fanden er kung fu? Han kung fu går bare ud over det hele andet, det er jeg godt sige. Jeg slutter stik med til det. Han er farlig. Ja, for fanden. Jeg kan godt se dig. Ja, for helvede. Pas på. Pas på dig selv, han bliver aggressiv, ham der. Ja. Han må så ikke, han må ikke fuck med. Nej. Nej. Det er dumt at gøre det, det kan jeg godt sige dig. Rigtig dumt. Det er ikke noget, man lige ønsker. Nej. Det er det ikke, nej. Nej. Og du kan glemme det, kammerat. Ja, det kan du. Det ikke. Hvad fanden det for lyd? Snakker du om? Ja, det var sådan... Hvad skal du sætte de der boks der? Hver gang jeg putter noget i den, så siger den det der. Fucking irriterende. Fuck, hvor dumt, mand. Ja. Eller nu bliver kraften snakket, der siger jeg. Nå. Er det ikke dumt, hvad jeg tænker du om det? Jo. Nå. Fuck, det ser godt ud, det her. Jeg er ikke træt, hold min kæft. Er du træt? Nej. Ja, okay. Hvad var det ikke, vi havde sagt til dig, var det gode? Hold din kæft. Nu bliver jeg sur. Er du sur? Jeg bliver surmis. Bliver du surmis? Ja, ja. Der var brødet da. Var brødet der? Røget tang. Hvorfor fuck vil man spise det? Hvad er der i vejen med, hvis man spiser røget tang? Ja, det ved jeg ikke. Kraftedeme er det ulækkert. Ja, for helvede. Jeg skal finde 4 ting mere, som skal være ulovlige. Hvad med en pickaxe? Hvor skal den være ulovlig? Det ved jeg ikke. Okay. Det må man da ikke ind i ens rum. Prisoner P, don't mind. Fuck, det lædergear, det er også ulovligt nu. Så sådan er det. Ja. Jeg kan godt sige det. Og hvis jeg ser nogen, der har lædergear på, så får de skæld ud. Skæld ud? Det er nemlig lige, hvad de gør. Det er det. Så I skal passe på, at I ikke får skæld ud. De får bare udskæld ud over det hele. Ja, udskæld. Ja. Nå, ved du hvad, I fucking får mig. I får så mange smæk, det er fuldstændig andet, man. Skal I kraftigt med høfte nu, man? Det er voldsomt, det der. Ja, tror jeg nok lige. Med det sprog, det er. Ja. Det er så forstår de det. Ja. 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 Det er det samme med... Hvad? Det synes jeg ikke, vi skal snakke mere om nu, faktisk. Okay. Jamen, det er jorden. Det er jorden. Det respekterer du som den mand, du er. Ja. Og sådan det. En tøs. Ja, er du en lille tøs, hva? Nej, det må du ikke sige om mig. Nej, der må ikke sige sådan nogle ting. Bliver jeg ked af det. Ja. Jeg kan godt sige dig, kammerat. Ja. Så bliver vi begge to ked af det, ja. Så bliver jeg ked af det. Ja. Ad. Ja, ked af det, ad. Ja, bliver jeg ad. Ja. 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 Nej. Prøv at se her. Fuck, det der, det er flot. Synes du det? Ja. Nå. Med løg på. Ja, jo. Ej, det er faktisk mega nice. Nå. Du skal lige rykke mit lort. Det kan jeg ikke finde ud af. Kan du ikke det? Ej, det er faktisk fint nok. Det er fint nok. Det er... Ej, rør den ikke. Nå, okay. Rør den ikke. Nej. Nej, det skal jeg nok lave med. Jeg synes egentlig bare, at den er meget stor i forhold til spawnen. Men det er jo en vej, skal man tænke på.
Det er en vej. Jeg fik min barrier blocks! Fuck, hvor fed, mand! Åh, fedt nok. Nu er jeg bare glad. Nu er bare glad. Jeg kan godt sige dig, kammerat. Nu er jeg glad, for nu sidder lige det lort her, eller nogen der er det. Ja, det gør vi nemlig. Det er rigtig glad. Jeg kan mærke, hvor det kilder. Uha. Du kan ikke se dem, eller du kan også se dem. Du kan godt se dem. Din dumme svin, det er. Uha, det er lækkert. Du må ikke sætte den derinde. Bare lav en væg, jeg så kan det ikke komme ind. Ja, det er godt. Du må jo, mand. Jeg var også ude med et fucking bøde. Dumme børn, mand. Hvad fanden, du har sat den derinde? Nej, det er ikke mig. Jeg sagde, du er den. Nej. Jo. Nej, det er faktisk slet ikke mig, kan man sige. Det kan man sige. Med en skole. Nej. Det er faktisk ikke. Kæft, man. Jeg tror, du tager stof for alt sådan noget. Og så tager vi den her væk, og så BUM! Så burde de at forsvinde. Ja, der er røg de. Og se, så kan man ikke lige gå derind. Hov. Hov, hov. Så er der røg den. Træls. Hvad er det herinde? Men det var meningen, at det skulle være et udkigstårn. Udover en bro. Ja, men altså, der er ikke så meget at se med, vel? Når der er mursten. Ja, jeg har en idé, Luk røven, jeg har en idé. Ja. Jeg synes jeg nok lige ved tige stille. Jeg har nemlig lige en idé. Jeg har en idé. Det er flot. Hov. Ja. det kan man blive enige om på... Hold kæft. Jamen da... Så kan man jo se... Åh, det er faktisk flot, det der. Nej! Så er der en bro, som er ensrettet. Hvilket vil sige, at vi faktisk er fanget herude for evig altid. Så kommunen kommer og laver lortet om. Det er da også træls. Så kan man stå og nyde udsigten. Ja, du skal lige fuck af, så jeg kan bygge. Ja. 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 Det er sgu da fint. Det er så fint, det er. Ej. Fint. Hvad er det her? Det er bare pynt. Hvad er meningen med det her? Det var en trap, der skulle gå ned her. Det har vi herovre jo, kan man sige. Ja, det, så skal man så hele vejen rundt om for. Jeg har lige en idé, så man ikke falder ned, når man går. Og sætte et tag, ja, det er en god dag. Det er bare lige safety first, du ved, så man ikke dør. Pissegod dag. Det kunne være træls at dø. Ja, det kunne det. Det kunne være rigtig træls. Jeg tror nok lige, vi kunne blive enige om. Er det bare noller at dø? Ja, det er rigtig, rigtig træls, ja. Det er bare træller Lars. Ja, træller Lars. Det er træller Lars. Ja, nu går vi herinde. Det er træller Lars nu. Ja, sådan det. Sådan er det. Man har et problem med det, så kan man dø. Nej, det skal man ikke. Det skal man faktisk lade være med. Skal man kraftigt med bare dø, man kan. Gud, jeg er ikke så selv laden. Har vi en lade? Lul, mand, vi er rige. Hvad sæt. Kom så, når jeg sidder. Det er flot. Ja, det er meget pænere ud. Ved jeg. Jeg ved det ikke. Nej, men det ved jeg nu, de dumme, tykke mushroom. Nå. Så her, nu skal vi sådan her, ja. 1, 2, 3, 4. Og så ved den her. Åh, det er så flot, det her. Det er rent genialt. Det er ren genialitisme her. Ja. Jeg ved det ikke. Ja. Er du færdig med at bygge lort heromme? Hvorhen? Ja, hvor jeg er. Det er fordi, jeg lige sagde med barrier blocks her, så folk ikke kan. Jeg tænkte på... Jamen, jeg havde tænkt på... Synes, jeg ikke kan se de der sten der. Fordi... Ah. Ja, for eksempel, du ved, gør sådan her. Og så i stedet for det er sådan, hvor man bygger sådan videre på det. Står hvad man mener. Ja. Yeah. Forstår, hvad man mener. Hva? Aha. Flygt dig, det er tykke svin. Jeg vidste da, det var ikke om. Hvad det gjorde du?
Er der problem? Nej. Hvad er det, du laver? Mig? Ja. Nu skal jeg fandme vise dig, hvad jeg laver. Du skal lave det samme på den anden side, jo, kan man sige. Det gør jeg. Oh, det gør jeg. Det gør jeg. Det var godt, siger jeg for helvede. Jesus, mand. Det gør jeg. Skal jeg kraften vise noget, jeg skal? Jeg vil have, at du holder op med at drille nu. Ja, så skal jeg lave fucking det. Ja. Åh, hun kan ikke se. Det er da også træls. Det er noget rigtig pisse skidt. Det er også træls. Det er noget pisse skidt. Ja. Sådan noget, det er rigtig træls. You and me. Ja, for fanden. Ja. Ah. Jeg ved ikke, hvad du sagde. Nå, no. Okay. Det kan sgu bare være ligegyldigt, så hvis du ikke gider høre efter mig. Det er sådan det. Præcis. Hun kan ikke se for helvede, red hende nu. Eller hun er med at tude for satan. Stop hende. Hun skal stoppe sig der. Hun har det ikke for godt. Sådan er det bare. Jeg har ikke noget, der gider høre på det pis der. Hele tiden. Jesus mand, siger man. Det er det, man siger jo. Jeg kan ikke se! Jeg kan ikke se! Ja, hun er fandme syg, må du ikke sige det. Det er syg kælling, mand. Ja, for fanden. Ja. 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 Nej. Jeg begynder at bløde af. Eller hvad? Hvad skal du kraftigt med efter her, du skal? Hvad? Hvad? Nej. Jamen, jeg vil ikke. Det skal du. Nej, jeg vil ikke. Jo. Jeg vil ikke. Det skal du. Jeg vil ikke. Det skal du. Det vil jeg bare ikke. Det skal du. Nå, okay. Jeg havde faktisk tænkt på at lave sådan en slags YouTube-video, ja? Hvad? Hvor at, videoen den handler om, at jeg sidder og spiller i 24 timer. Hvad siger din mor ikke lige til det, hva'? Ej, jeg bor selv, så det. Det er jo lige meget. Fuck. Det er da bare helt i orden, tror jeg. Ja, det. Det er det også. Nu skal du høre noget her, ikke? Ej, det er også træls. Ja. Ja. Nu skal du nå med at høre rigtig godt efter. Åh, for helvede. Kommer jeg spare dig og ruller med. Kommer du bare og låser mig lige i ansigtet, eller hvad du siger? Ja, det gør jeg fandme lige præcis, ja. Men det er da også træls, det er altså. Ja. Og nok lige der. Ja. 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 Så er det forkert det her. Thank you.
Tak. Ja. Ja. Siger du ja til det? Nej. Hvad du gjorde? Ja. Ja. Det er lige før jeg går i gang med at lave en mine. Nej, vi skal lave sådan et stort græsareal af en art, som er i en form for gård, og derude hvor der er også en PvP. Ja, det var whiteness. Hvad? Ja, wilderness, det ved jeg. Ja, hvad er det? Ja, wilderness. Hvad er det, jeg mener? Jeg tror bare, at jeg har ingen yderligere kommentarer til det der spørgsmål. Wilderness. Forstår du ikke, hvad jeg mener, Mars? Så køfter du ikke heller ikke. Altså, du ved, ude det er åbent. Der skal de kæmpe jo. Ja. Ja, det hedder wilderness. Hvor fuck hedder det også det? Det hedder, når man går ud for spawn. Er det ikke fjumset, synes du? Jo, bare. Det er det. Jo, men det er det, der hedder. Sådan er det bare. Google. Det bliver bare smukt der, kan man se. Kan du det? Nej. Jo. Nej. Det kan jeg simpelthen ikke være. Jeg hader, når det regner. Meteo. Og det var en fejl. Jeg lige smadrede den der blok der, kan man sige. Og der var en fejl, hva'? Jeg har sådan en lille idea, I guess. Yeah. Så gør man lige sådan her, ja. Det giver mig syg, det der. Og så laver vi flag. Hvorfor ikke bruge dem her? Hvad satan, kammerat. Men det ser for nyt ud. Okay. Aggressiv. Og hvor er det sjovt. Ja, det er. Det er rigtig sjovt. Har du en rainbow? Hvad? Rainbow 6? Rainbow? Ja. Har du? Ja. Hvem Pubg? Ja. CSGO? Ja. Har du Fortnite? Jeg spiller det ikke. Godt. Oh. Det var bare lige det, jeg lige skulle vide. Jeg spiller det ikke selv. Jeg var bare lige bange for dig, om du spilte det. Jeg sad lige sådan i 5 sekunder. Skal jeg spørge, om jeg spiller Fortnite, fordi jeg hader det spil? Og det er godt, jeg du spiller Fortnite. Jeg hader det selv på groft, fordi jeg har spillet PUBG af alt andet. Altså, ja. Ja, det er en blanding af Minecraft og PUBG, ja. Der blandt andet. Ja, det er helt lov. Det er helt lov. Rust og... ja, Pubg. Ja, det bliver jeg snakke alle gange. Det ser sgu da mega fedt ud, indtil videre. Og det er det kun spawn. Der skal være miner og celler. Ja. Altså, hele platformen, den kommer ikke til at være sådan en firkant der, jo.
Det tænker jeg overhovedet ikke selv på, at det skulle. Altså selve pladen, det der er på, jo. Den skal væk. Hvorfor man nu? Hvad leg? Ja, pladen, den der. Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der... Hvad? Hvad? Hvorfor skal pladen afleves? Altså, hele den her plade her. Ja. Den skal væk. Nå. Men kun indtil hvor det selve her ind til kanten, og så laver vi sådan en anderledes bund. Altså, det ser jo totalt urealistisk ud, det bare står sådan der. Det skal have sådan nogle pæle, der går ned i jorden og sådan noget, sådan til at ligne, at den er støbet ned i jorden. Så ned i jorden rundt om, om selve pælene, der skal der være støtte på, jo. Så det ser realistisk ud. Ja. Ja. Jeg kan godt lide, når det ser realistisk og sådan godt ud. Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt sådan noget. Det synes jeg bare ser godt ud. Så skal være sådan noget rigtig, rigtig godt sten. Cobblestone eller sådan noget. Eller nej, træ. Jeg tror egentlig træ. Er det ikke godt nok til at have den hele den her plade op? Jeg ved jo, det tror jeg. Jo, det tror jeg. Ja, det ved du godt. Arkitekten. Det gør jeg da, sådan der. Så for satan. Og i bunden. Så her. Nu er helt bunden væk. Det er sygt det her. Kan du mærke det? Hvad fanden foregår der? Hvad er du laver? Nu gør jeg sådan, som rigtigt skal være bunden. Kobbersten. Ikke kun kobbersten, men jeg gør det meget realistisk, sådan til at ligner, at den er på sådan en slags lille ø. Hvorfor er det, at vi går så meget ud og udseendet udefra? Egentlig, eller... Ja, det gør vi det er lige. Jeg kan godt lide at bygge, og når jeg bygger ting, så tager det mig flere dage, før det faktisk er færdigt. Shit, mand. Du er syg i hovedet, jo. Nej. Ej, jeg vil ikke kalde det syg i hovedet, jeg vil kalde det... Så. Kæstisk inden for et område. Skal jeg kraften? Det er sådan lidt der, den ligger, synes jeg. Synes du det? Ej, jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke, jo. Du skal være der, jo. Det var helt fjollet af mig, det der. Ej, det var fjollet. Ha. Det var fjollet. Fjollet går i. Wow, jeg kan ikke dække noget gulv. Gider du sætte mit gulv tilbage igen? Kan du ikke have noget gulv? Nej, det skal være gulv. Okay, det var skønt, man. Giv mig mit fucking gulv. Det ser da fjollet ud, det der. Kan jeg ikke det? Det ser pisse godt ud. Okay, nu er det bare. Du ser sjov, hva'? Nu skal jeg lige prøve noget her, ikke også, kammerat? Det kan jeg godt sige, der er kammerat, ikke også? Ja. Der er en skildpadde! Er der skildpadde? Ja, men så skulle du ikke sagt det, man. Ej. Ej. En. Og så to, og så siger vi her. Fuck. Thank you.
Hallo? Nej. Hvad nu? Jeg ved det ikke. Nå, okay. Sådan lidt der. Okay. Så jeg tænkte på. Fuck er det der? Smukt. Er det smukt? Nej. Okay. Undskyld, nej. Jamen okay. Hver gang jeg har sat en blok, så bliver ved med at trykke sæt, og den sidder forkert. Det ved jeg virkelig ikke. Det er bare G-mod i årene. Det er altså ikke helt godt. Nå ja, for helvede. Det skal du ikke. Jeg bliver bare at trykke sæt, hver gang jeg laver noget, der er forkert. Det er skide genialt. Og så som den ikke helt reagerer, og så bliver jeg småsuger indvendig, og så... Det skal bare virke. Jeg tror, man faktisk kan gøre sådan en in-control, så man kan lave sådan en undo-knap. Lol. Hvad er det, du laver? Lave sådan... Jamen, jeg kan mig lave selve kanten her rundt om. Nå, så er der, man alligevel ikke kommer til at se, eller hvad jeg mener? Det man ikke kommer til at se? Skal ja. Jeg, man vise dig noget her, skal stopper det der ure der. Hvad for noget pjat? Pjat papir. Jeg gider ikke høre på det, da. Nej. Det snakker aldrig godt. Så går jeg råbe om mennesker. Jeg kan bare råbe om dem. Vi ure af menneskerne, der er her. Ja. Jeg må lige have vores undskyld. Jeg skal lige bruge den her line til ja. Noget. Jeg ved ikke, hvad det er for noget lort, du var ved at udlægge der, men jeg fikser det nu bare overligt. Hvorfor noget? Jeg ved ikke. Du ved det ikke. Så her. Det ser pisse godt ud. Hvordan gør man det her, mand? Hvorfor er der egentlig kommet tang i vandet, det er der mærket, det har jeg ikke set før nu. Hva? Hvor er det? Jeg ved det ikke. Fuck, jeg kan bare mærke, at min hjerne den arbejder helt vildt hårdt nu. Arbejder hårdt. Ja. Siger du, ikke kan det, eller hvad? Det ser du ikke, jeg. Ja, det vidste jeg godt, du tænkte. Hvad kan du, ikke?
Ingenting. Du skal slet ikke grine, du skal ikke. Du skal slet ikke morre, du skal ikke. Jeg skal ikke morre mig. Nej, du skal ikke. Du skal slet ikke morre dig. Hvordan fuck er det, man bruger det der world edit piece? Kan du finde ud af det? Nej, jeg kan sgu da ej, mand. Kan du ikke det? Man skal sgu også være en spasser, hvis man kan finde ud af det piece. Kraftigt, men det er ulækkert, mand. Hold nu kæft, det er forkert det der. Hold nu op med at drille. Du er da træls, mander. Venstre klik med øksen, og så højre klik på næste target. Ja, ja, det er godt med dig, kammerat. Det er det der, det er godt med dig. Hvad så? Det er godt med dig, kan jeg sige. Det her, det bliver en cellegang, så herovre vil vi også, der er der celler. Oh. Så? Det kan man se på den. Ja, ja. Lad være! Nu smed jeg det ned i vandet på grund af dig. Hvorfor gjorde du det? Sig stille. Nu vil jeg køre mere fra dig. Nej. Nej. Er det forstået? Okay, ja. Mand. Ja, tror nok ikke. Ja. Hvad hedder det her lort her? Skrådstræs, hvad hedder det her lort her? Dem der, jeg lige har sat der, hvad hedder de? Stone slug. For et ord? Altså, stone slug. Sådan der. I to ord? Så tror jeg bare, du skal gøre sådan her. Åh! Magi! Den er forkert, jo! Er den da ikke? Ja, du kan da sutte min fede pik, den der her, mand. Hvorfor er den det? Nej, jeg kan redde den, hold nu kæft. Den er bare mønster. Den er reddet nu, sig selv. Nu vil jeg køre mere på din mening, hvis det er din mening, det der der pis der. Ja, lige glad. Da- Hvad nu? Den bliver ikke lavet så ordentligt, den her. Prøv at se, man kan jo ikke sætte noget om på det lort der. Skal du bare gøre sådan her bagefter, jo? Jamen, det ser jo dumt ud! Nej, jeg har en idé. Luk røven, jeg har en idé. Jeg vil have det til at stille nu. Jeg ikke bare have, skal jeg ikke bare sætte det en tak op for dig? Skal jeg har en idé nu. Ja, det siger du jo. Fuck man, det var hurtige reflekser det der. Her, ja, det her ikke også, der bliver en cellegang. Det kan man se. Oh. Hvad laver du nu? Hva? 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 Hvad? Hæ? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? jeg har lige arbejdet på det. Hvor ødelægger du det? Nej, det gør jeg da i hvert fald ikke. Nu skal jeg lige fortælle dig noget her, jeg skal. Nu skal jeg lige fortælle dig noget her, jeg skal. Au, nu fik jeg da over den hånd. Ja, det var det. Smørte det bare over hånden ned i bordet, eller? Gjorde du det? Gik du fuldstændig mok? Hvordan skete det lige der? Det er godt. Bare kom mok. Jo, og jeg sværger, jeg smadrer dig en mute. Det er godt at høre. Det kan jeg godt lide.
Jeg har lige fikset loftet. Har du fikset loftet? Ja, jeg prøver nu lige at se. Ej, fy for helvede. Hvor fucking flot det blev. Fy for helvede. Hvad mener du? Det er kraftigt med, hvad med grimt det er. Fy for helvede. Ej, det er lige fint. Det er en dummer svin. Hvad nu? Du er en dummer svin. Det er sjovt, hva'? Du er et ledet menneske. Der kan man høre på dem glide på. Det er en dummer svin. Hvad er der? Nu skal jeg lige fortælle dig, hvad jeg skal. Nej! Jo. Nej, nu laver jeg noget rigtig flot her. Du kan ikke stoppe mig. Nej. Nej. Det kan du nemlig ikke, du lukker røven. Ja! Hallo, hvad sker der lige der, hva'? Hvad sker der lige der? Jeg driller jer. Ja, du gør. Det er dejligt, ikke? Der skulle være en fejl der i konstruktionen, det kan jeg da godt se. Ja da. Hvad? Der er lige en fejl i konstruktionen her, det kan jeg da godt se. Ja da. Hvad er det? Ja, det var bare lige, det var bare lige en smutter. Nå, okay. Det er fjernet nu. Bare rolig. Du kan godt stoppe med at græde nu. Okay. Jeg bliver altså nødt til at grine der i hovedet. Hva? Jeg er nødt til bare at flække grine. Hvorfor? Jeg ved ikke, jeg følte bare lyst til at grine rigtig højt. Det er så sjovt, hva'? Ja. Hov. Det var da vist en fejl. Det skulle da ikke lige. Hvad lige? Hvad fanden foregår der da? Ja, det er fandme ikke lige det her, det er helt sikkert. Jeg tror du, nej. Ej, det kan, nej. Det må, nej, ej, aaaah. Det kan altså ikke helt være menneskelig fejl, eller det tror jeg ikke på. Har du kraft af din kæft? Køring. Okay, så 3, 5, 5, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Hvad er det på? Hold din kæft. Prøvede du på at sætte... Vi snakker ikke mere om det nu. Nå, du prøvede på at sætte det der.
Hold lige no. Det snakker vi ikke mere om. Nu skal jeg lige hjælpe dig her. Hvad sker der for de indvandrere derovre ved trappen? Prøv lige at få de der satan til at kratte mutter ud af huset. Få dem fjernet. 1, 2, 3, 4. Hvor skal man de overtager jo slottet? Hvad fuck? Mob kill over. Ja. Fucking røvhuller, mand. Sæt lige en sang på for helvede. Sæt en sang på. Hvis du virkelig gerne vil have, at jeg synger, så... Det er sådan en skyld. Du skal ikke synge. Du skal bare sætte en sang på. Synge en sang på. Sæt en sang på for synge helvede. En sang på for helvede. Du siger det forkert, så. Det er en fejl. Hvis du mener, at der bliver sagt noget andet, så du er en fejl. Det må være en fejl. Ja, du er en fejl, okay. Du er en fejl. Du er en fejl, du er. Du er en kæmpe fejl. Se, det er så over, det er så second.